Det bliver ikke så vildt i morgen. Det er bare os her fra fabrikken, så... Det er en lukket fest, vi holder, ikke? Så lækker han bare heller ikke, og det er pinse, Christine. Det er pinse, Christine! Prøv lige, hvad fanden er ideen med at invitere fisse, men du ikke kan knalde? Hvis du har den lyst til det, så kommer du bare ikke med. Hvad har du lavet?